I din næste praktik, så skal du arbejde med farmakologi og medicinhåndtering i praksis. Du skal hente den konkrete opgave på den platform, som skolen nu benytter. Du får besked af din underviser, hvor du kan hente den. Det er et Word-dokument, det er nemt at skrive i, og det er også nemt at gemme, og felterne de vil udvide sig, hvis du har brug for at skrive mere, end der lige er plads til. Du vil skulle undersøge nogle ting, der dels hænger sammen med målene i faget, men også generelt hænger sammen med, hvad du vil undersøge og orientere dig i, når du kommer på et nyt praktiksted eller et nyt arbejdssted i en ny kommune. Det vil sige, store dele af opgaven, det vil indgå i det, som du alligevel skal forholde dig til på dit praktiksted. Opgaven den hænger sammen med praktikmålene vedrørende medicinhåndtering, som du kan se af det skriftlige oplæg til opgaven. Og husk, at din studietid skal bruges til alle dine praktikmål, ikke alene til farmakologiopgaven. Inden vi gennemgår opgavens enkelte dele, er det vigtigt at slå fast, at den her opgave det er din opgave, dit arbejdsredskab. Den skal ikke afleveres til nogen, men du skal gemme og bruge den til den case, du skal lave som dit oplæg til eksamen i næste skoleperiode. Det vil også sige, at du behøver altså ikke bruge tid på at lave en eller anden fancy opstilling eller spekulere over, hvor du skal skrive hvad, hvis du nu synes, der er nogle punkter, der overlapper. Det er der ingen grund til at bruge tid på. Det, der er rigtig smart, er, at når du har arbejdet med alle punkterne i den her opgave, så har du også arbejdet med målene for farmakologi og medicinhåndtering. Og du har en borger eller patient, som du kan præsentere til eksamen, når den tid kommer. Selve opgaven består af 3 dele, en generel del, en specifik del og en afsluttende del. I den specifikke del, der vil du skulle indsamle noget data i samarbejde med din vejleder. Og husk, at din vejleder er vejleder for alle praktikmålene og skal have helheden for hele praktikken for øje også. Vi vil nu tage punkterne i opgaven en for en. Praktik, og så står der noget her alt efter, hvad det er for en skoleperiode, I nu går på. Opgaven den udarbejdes i praktikken. Fokus er på farmakologi og medicinhåndtering hos en borger. Borgerens tilstand skal være stabil og i et delvis forudsigeligt sygeplejeforløb. Eksempel kroniske sygdomme eller psykiatriske lidelser. Det vil sige, det behøver altså ikke at være en helt speciel borger med en eller anden mystisk sygdom, og det kommer der mere om under den specifikke del. Eleven beskriver, hvad eleven har arbejdet med på skolen inden start på farmakologiopgaven i praktikken. Det vil faktisk være rigtig smart, at du har beskrevet, hvad du har arbejdet med på skolen, så du er fuldstændig skarp og bevidst om, hvad det er for en viden, du har. Det vil også hjælpe dig til at få et overblik over det hele. Og sådan så du ved, at når de for eksempel siger delegation, hvad er det nu, det lige handlede om? Eller andre emner. Så kommer selve opgaven den generelle del. Social- og sundhedsassistentens pligter og ansvarsområde i følgende gældende lovgivning. Hvilke love arbejder social- og sundhedsassistenten efter i forbindelse med medicinhåndtering? Det kunne være sådan noget, som I også godt kunne have udfyldt, inden I overhovedet kommer i praktik. Hvilke vejledninger, instrukser og retningslinjer anvender social- og sundhedsassistenten i forbindelse med farmakologi og medicinhåndtering på praktikstedet? Ja, det må I jo så ud og undersøge på praktikstedet. Hvordan er delegation og medicinhåndtering beskrevet på praktikstedet? Det er også noget, det I skal ud og undersøge. Hvad er social- og sundhedsassistentens opgaver og ansvar i forbindelse med delegation af medicinhåndtering på praktikstedet? Ja, det må I undersøge. Hvilke andre faggrupper samarbejder social- og sundhedsassistenten med i forhold til medicinhåndtering? Og hvad er de andre faggruppers opgaver og ansvar? Der må I jo undersøge og spørge rundt. Ja. Undersøg hvilke former for utilsigtede hændelser, UTH, og nærhændelser i forhold til medicinhåndtering, der eventuelt finder sted på praktikstedet, eller måske har fundet sted på praktikstedet. Det må I
undersøge og spørge ind til på praktikstedet. Hvad er formålet med at indberette utilsigtede hændelser? Ja, det kan I jo undersøge og spørge ind til, hvad de tænker på praktikstedet, men I skal også bruge jeres viden fra bogen. Hvordan arbejder praktikstedet med at lære af og forebygge utilsigtede hændelser i forbindelse med medicinhåndtering? Og det er jo faktisk et ret vigtigt punkt, fordi det er jo der, ellers så giver det jo ikke mening at indberette UTH, hvis det ikke bliver ført ud i praksis. Så du kan for eksempel undersøge, hvordan man i din gruppe arbejder med deres utilsigtede hændelser. Er det for eksempel faste punkter på personalemøde, eller hvordan gør man? Så kommer vi til den specifikke del. I samarbejde med praktikvejleder udvælger eleveren en borger og 1 til 2 præparater for borgerens medicinske behandling. Det er praktikstedets vurdering, hvilke præparater der er relevante i forhold til behandlingen af borgeren. Det må ikke være intravenøse injektioner. Her er det så, at dine borgere kommer på banen. Du møder sikkert rigtig mange borgere på din vej, men sammen med din vejleder så finder I den, som I synes vil være bedst. Som skrevet tidligere, så skal borgerens tilstand være stabil, og vedkommende være i delvist forudsigeligt sygeplejeforløb. Man kan jo aldrig vide helt, hvad der sker. Men det kunne være kroniske sygdomme eller psykiatriske lidelser. En kort beskrivelse af borgerens tilstand og symptomer, der danner grundlag for borgerens medicinske behandling i forhold til de valgte præparater, det vil sige, hvad fejler vedkommende egentlig. Oversigt over borgerens medicin med tydeliggørelse af de valgte præparater. Tag eventuelt en kopi med af borgerens FMK i anonymiseret form. Det vil være en rigtig god idé, så man kan have lidt overblik generelt, når vi skal snakke om casens og personen senere. Beskriv de udvalgte præparaters farmakokinetik og dynamik, herunder absorption, distribution og elimination, som virkning og bivirkning, interaktioner, dispenseringsformer og kontraindikationer. Her er der jo rigtig mange ord, som I også lige skal øve i, hvad er det nu, det forskellige betyder. Så der kan I også gå tilbage til noget af det, I har lært på skolen inden, og måske kunne man undersøge det her, ikke præparaterne, men i hvert fald ordene, inden man kommer ud i praktik. Så kan man sige her, I skal jo kende de præparater, I udleverer, så det giver rigtig god mening, at I skal undersøge de her ting. Og husk også, at der er for eksempel interaktionsdatabasen. Man kan undersøge interaktioner på. Hvilke observationer er relevante i forhold til borgerens tilstand og behandling med de udvalgte præparater? Ja, det her så går jo på behandling, så hvilke observationer vil du gøre dig i forhold til borgerens medicin? Jævnfør journalføringspligt, hvordan dokumenterer social- og sundhedsassistenten observationer i forbindelse med medicinhåndtering til den enkelte borger på praktikstedet. Ja, det må I undersøge. Hvad skal social- og sundhedsassistenten være opmærksom på i forbindelse med medicinadministration, herunder ophældning, dosering, dokumentation og hygiejne? Ja, det er jo noget, I skal undersøge på jeres praktiksted, fordi det kan være forskelligt fra kommune til kommune. I skal også kigge i bogen, og så er det en rigtig god idé også at se de hæfter, som Styrelsen for Patientsikkerhed har lavet, og der ligger den seneste udgave i MiBook. Så kommer den afsluttende del, den om samarbejdet med og om borgeren. Hvilke opgaver og hvilke ansvar har social- og sundhedsassistenten i forhold til samarbejdet med det øvrige sundhedspersonale på praktikstedet om borgerens udvalgte medicin? Ja, der må I beskrive jeres viden fra bogen, og selvfølgelig også undersøge det på praktikstedet. Beskriv borgerens forudsætninger for at blive inddraget i medicinhåndteringen, eksempelvis borgerens viden om virkning og bivirkning. Hvis I nu tænker compliance, non-compliance og medicinpædagogik, så betyder borgerens kognitive tilstand og også borgerens holdning til det at tage medicin rigtig meget. Er borgeren dement eller begyndende dement? Går borgeren bare som I siger, eller vil borgeren helst selv passe sin medicin, og kan han det, osv. osv. Der
er mange ting, man kan inddrage her. Og i den sammenhæng næste spørgsmål, hvilke refleksioner gør du dig i denne forbindelse? Og der kan man sige, hvad er det for nogle tanker, du har gjort dig, når du har stået over for borgeren i praksis i de her situationer med medicin. Reflekter over, hvordan borgeren får den ordinerede medicin, og hvordan kan social- og sundhedsassistenten inddrage borgeren i forhold til den ordinerede behandling og medicinhåndtering. Altså, hvordan inddrager du borgeren? Farordet her, det kunne være konkordens. Hvilke refleksioner gør du dig i forhold til at inddrage borgerens pårørende og netværk i medicinhåndteringen? Og der skal du jo også skrive, hvad du tænker, men du skal også være ops på, hvilke begrænsninger der kan være i forhold til gældende lovgivning. Når du så er kommet igennem hele den her opgave og arbejdet med de her ting, så er du klædt rigtig godt på i forhold til målene i farmakologi og medicinhåndtering. Der kan være nogle enkelte småting, hist og pist, men du har fat i de brede linjer, og du har en situation, hvor du selv har beskrevet en borger, som er den borger, du skal gå til eksamen i. Så afslutningsvis, så vil vi sige, have ro på. Det skal ikke være den perfekte opgave. Og i øvrigt er der jo masser af undervisning i næste skoleperiode også, så man kan arbejde videre med den viden, man har fået, eller man synes, man mangler. Og fokus på praktikken skal jo være alle praktikmål. Ja. Som sagt, så skal opgaven ikke afleveres, det vil sige, det er dit arbejdsredskab. Og så vil du i slutningen af næste skoleperiode blive introduceret til, hvordan du laver en case ud fra dine borgere, og også hvordan selvfølgelig du går til eksamen. Så have en rigtig god praktik med ro på.